Hej alle sammen. Hej hej. Sig hej Simon. Igen! Hej. Igen! Hej! Okay, i dag der skal finde giveaway-winneren. Winneren af giveaway 2. Det er så spændende. Og vi finder en vinder. Og se her. Vi har nogle numre her, og Simon han ved ikke hvad jeg skriver. Og vi skriver 1, og vi skriver... Ja, det er så det Simon ikke må vide, okay? 2. Og så skal Simon vælge et tal mellem 1 og 3. Skriv en dej. Og så her. Okay, nu skal du vælge et tal fra 1 til 3. Og den der bliver den heldige vinder. Det de har valgt. Okay, må jeg vælge nu? Yes. Okay, jeg vil gerne tage 2. Nå, det blev ikke dig der vandt, Simon. Det blev en der hedder Victor Gamer 22. Så Victor Gamer 22, du får et logo og et banner, fordi du ville have begge dele, så jeg er bare sej. Joke. Hva? Ja, Simon, du kunne også have vundet, hvis du bare havde valgt et. Jeg vidste bare. Vil du vide, hvem den tredje var? Daran. Ja. Victor Gamer 22. Held og lykke. Hej alle sammen, og velkommen, eller ikke velkommen, men tak fordi I så min giveaway nummer 2. Og tillykke til dig, Victor Gamer 22. Men det jeg gerne vil sige, det er bare, at måske, hvis jeg har lagt mærke til det. Måske er der ikke nogen, der har lagt mærke til det, måske er der. Men jeg har ikke lagt ud, altså jeg har ikke lagt videoet på YouTube i 4-5 dage. Og grunden til det er, måske bare ikke lige haft lyst til det. Og så er der også en af grundene, det er på grund af den her giveaway, jeg har haft i gang, som jeg lige skulle have afsluttet. Og det følte jeg bare, at jeg ville gøre først, før jeg lagde sådan flere videoer, sådan så det ikke blev for lang tid. Så det var mit eneste mål. Så jeg har ikke rigtig givet det optage. Men Victor Gamer 22, eller til alle jer andre, der ikke kan bruge hans logo, fordi det er hans navn. Og hans logo. Så Victor Gamer 22. Det der download link, det er i beskrivelsen. Det er adfly link. Det går over til et mediefire link. Og der downloader du bare en WinRAR fil. Der hedder et eller andet Victor Gamer 22. Winner giveaway 2. Så det er sikkert nok det den hedder, men ja, det er sikkert nok det, den hedder. Og så, jeg håber bare, at du kan lide dit nye logo og dit nye banner, så ses.